fiasko bliver jo også spørgsmålet, hvad er en fiasko? Meget ofte, når man snakker fiasko, så snakker man ud fra et cigarkasseprincip, der er et økonomisk begreb. Det er jo ikke nødvendigvis altid sådan. Altså nogle gange, så er det jo sådan, at fiasko på for en over i noget helt andet. Man laver, får en masse erfaringer, der gør det næste projekt muligt, som måske går hen og bliver en succes. Øh, og måske var det næste projekt, som blev succes, slet ikke blevet til noget, hvis ikke man havde gjort sig de erfaringer, som man fik lov til øh, med fiaskoen. Vores bedste fiasko er en film, som hedder Motello. Vi lavede en kriminalfilm. Og vi lavede lave øh, en film, der viste alle Shakespeares mor på en gang. Så vi tog og skrev følgende historier sammen: Hamlet, øh, Othello, øh, Macbeth, <laughs> ja. og, og Romeo og, og Julie. Ja. De fire skrev vi sammen til en kriminalhistorie. Fordi der var så mange mor i den. Ja. Vi havde lagt et tango-koncept hen over den, så der også blev danset tango inde i, hvad hedder det, inde i øh, øh, Shakespeare. Ikke? Og vi synes selv, at det bliver en fremragende film. Nu skulle vi have lanceret den her film. Øh, og det, det, foregår på den måde, at man tager en stor kalender, og så ser man, hvor, hvor ligger alle de andre film, og hvad for nogle film ligger der i løbet af året, og hvor er det smartest at placere sin film henne. Vi kiggede rundt, og så fandt vi så øh, et sted, hvor vi syntes, der var, der var godt at være. Ikke? Vi havde ja. valgt den ja. dag, ja. Der fordi der, lå der kun lå én kun eneste film, og det var en film, altså vi, vi var ved at dø af grin, da vi så det. Det var en film, der hed Titanic. Og, og vi sad bare hovedrustende og kiggede på hinanden og sagde, hvem i alverden gider gå ind og se en film om Titanic? Det er den fjerde film om Titanic. Femte. Ikke? Femte, Femte. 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 Femte ja. film om Titanics valise. Ja. Og alle folk kender den historie til velbøgeligheden. Fantastisk. Så vi lærer, vi lærer os på, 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 på den dag. <laughs> ja. Titanic blev set af 1,1 million mennesker og vores film blev set af 8000. Ja. Du kan sige Titanic holdt sig flydende og vi sank. Øh... Det, det er super vigtigt at man får lov til at eksperimentere. Fordi du kan ikke lave mainstream film, dem der pærer off med ved, ved kassen. kassen. hvis ikke at, at der findes, altså, hvis ikke der kommer noget nyt. Og det nye kommer ikke af at gentage de gamle film. Det kommer af at lave nogle nye. Og der, altså, vi har slet ikke haft dogmefilm eller noget, hvis ikke der var nogen, der havde prøvet noget nyt. Film er et lotterispil. Det er et lotterispil, fordi i det øjeblik, du har lavet din film, og du har gjort det er så godt, du overhovedet kan, så er den afhængig af utrolig mange andre ting. Markedsmekanismer, øjeblikkets trend, altså hvad er inde lige nu osv., når den skal ud i biograferne. Og der kan nogle gange ske nogle ting, du slet ikke kan forudse. Så hvad er succes og hvad er fiasko? Det kan du aldrig rigtig regne ud på forhånd. Vi, vil ikke, at vi kommer aldrig til at lægge noget i nærheden af Titanic. Nej. Eller ham, der instruerede den, som vi senere har fundet ud af, hvem var. Han har også lavet Avatar. Så det bliver ikke noget med Avatar i nærheden af Avatar eller Titanic igen. Det har vi lært.